Hej Olga. Hej. Hør nu her, i den seneste uges tid, der har vi jo her på Saxo i anledning af Mors Dag, har fokus på moderskabet. Og det er jo i høj grad noget, du kaster lys på i dit mesterværk, Mit Arbejde. Og det er derfor, jeg har ringet dig op i dag. Det er i virkeligheden for at få nogle af dine nuancer med, både på moderskabet og også moderskabet i litteraturen. Jeg har lyst til at starte med at spørge dig, hvorfor kan du egentlig ikke særlig godt lide Mors Dag? Jeg er ikke sådan en kæmpe fan af Mors Dag, fordi jeg synes, at det bliver sådan lidt lillepære, gammeldagsagtigt, at man skal stå ude i køkkenet. Jeg ved ikke, det minder Mors Dag mig om, at det ligesom er, at nu skal hun også have tak, efter hun har vasket alle vores strømper. Og jeg synes, at det er sådan lidt af med til at fastholde nogle gamle kødtroller, tror jeg måske. Olga, i din roman, der kaster du lys på flere tematikker. Der er noget fødsel, der er fødselsdepression, der er ligestilling mellem mor og far, der er omverdens forventninger til det at være mor, blandt meget mere. Og du har jo fået helt vildt meget til at rulle. Altså, flere har jo udtalt, at du har startet små revolutioner siden. Ikke? Så vi har jo virkelig talt mor og moderskab, siden din roman kom ud. Jeg tænker, der er jo altid blevet født børn. Hvorfor er der ikke allerede skrevet virkelig mange romaner, der nuancerer moderskabet som værende andet end en lyserødt? Jo, det er der. Og det som er, det, da jeg selv fødte mit første barn, der var også bare sådan, nu bliver jeg bare nødt til at få nogle bøger, der handler om det her, for det er så vildt. Og de var sindssygt svære at finde, så først så troede jeg ligesom, der er ikke nogen. Men da jeg så begyndte at grave sådan lidt i historien, så fandt jeg ud af, at der er jo sindssygt mange. De er bare ikke rigtig sådan kommet med i historiebøgerne. Altså det er ikke sådan dem, der kommer frem på hylden med klassikere, og det er jo ret interessant, hvordan det kan være. Og hvorfor tror du, at det er det? Jeg tror, at det er blevet betragtet som noget ligesom ikke så vigtigt, ikke så interessant, sådan lidt dagligdag. Og altså nu har vi jo nu en diskussion om kanon lige nu rigtig meget, om der skal være kvinder med i kanon til gymnasiet, der er kun Karen Blixen med. Mm. Så sådan, det er jo faktisk en diskussion, der stadig pågår om sådan erfaringer, som er sådan specifikt forbundet med at have en livmor, er noget, som man måske ikke betragter som så centralt, der hvor man sidder og tager de store beslutninger. Var du så egentlig nervøs for, hvordan din roman ville blive taget imod? Sindssyg mand, jeg skulle da være dø. Jeg var så nervøs. Specielt ligesom, da jeg skulle skrive den færdig. Ligesom sådan, du ved. Fordi når man er i gang med en bog, så kan man altid sige sådan, ja, men man ved jo aldrig, om der er nogen, der skal læse det. Men da den beslutning ligesom var taget, altså jeg var helt, altså jeg græd og var forfærdeligt forvirret. Og så tror jeg også, jo, jeg var vel egentlig også bange for en eller anden diffus fornemmelse af, at folk ville sige sådan, det her, det er ikke en bog værd. Altså hele den der gamle snak om sådan, hvorfor har du ikke skrevet med en verdenskrig, Olga? Helt ærligt, det er meget vigtigere. Men det handler mit arbejde jo egentlig også om. Altså den der sådan indre modstand imod at sige, at det er svært, ikke? Jo. Men så gik det bare så godt, så nu har jeg også næsten glemt det. Nu er jeg bare så glad. Min generation er den første generation, der er blevet mødre på sociale medier. Så der er helt klart også noget perfekthedskultur og præstationskultur, som man ligesom sådan virkelig brækker halsen på, når man bliver forældre. Så den der måde, vi sådan hele tiden performer vores identitet på internettet, er meget dæmonisk i forhold til vores små børn, ikke? Så der er også et eller andet sammenstød, der sker der. Helt klart, og det er jo virkelig det, man også fornemmer i din roman, at det er det, du har brug for, at, altså simpelthen at give et modtryk, som du siger, ikke? Ja. Men det, som jeg tror har betydet mest for mig, det er faktisk relationen mellem mor og barn. Jeg synes, at det var rigtig vigtigt for mig at sådan tage den alvorligt på et filosofisk niveau og på sådan et dybt kropsligt niveau og ligesom finde ud af, hvad betyder det, at man har båret et menneske og sætter det ud i verdenen.
Og på den måde ser jeg meget bogen som sådan en bevægelse, der handler om at forsøge at skabe en rigtig afstand mellem en selv og barnet. Jeg tænker meget, at det er at blive forældre. At man ligesom hele tiden er en forhandling imellem at være adskilt og forbundet med sit barn. Mm. Og det er sindssygt smukt og sindssygt svært. Så det tror jeg er noget af det vigtigste for mig. Det er også det, jeg tænker faktisk måske er det allermest sådan almen menneskelige gennem tiden. Hvordan forholde sig til sit barn. Mm. Og så er der selvfølgelig alt muligt i bogen, som er sådan mega nutidigt, og som handler om vores samtid. Og de to tider møder så ligesom hinanden, ikke? Men altså den der sådan dybe oplevelse, man kan have af, at tiden bliver opløst, når man ligger og føder, og man er i kontakt med slægternes gang, eller sådan noget, det var virkelig vildt for mig. Det var vigtigt for mig at få med. Mm.